Hej venner, i dag skal det handle om tælle op-metoden, som er en minusmetode. Den her metode er primært til de elever, der ikke føler sig sikre ved at bruge lånemetoden og føler, at den er svær at bruge. Derfor har jeg lavet den her video til jer. Vi har 2 minusstykker, og det skal vi lave med tælle op. Jamen lad os starte med at skrive den første op. Det er 82 minus 34. De 34 skriver vi her, og de 82 oppe i toppen. Jeg ved godt, mange af jer kan regne det i hovedet, men det er kun for at vise jer, hvordan man bruger metoden. Vi skal sådan set fra de her 34 op til 82. Og minus på dansk betyder jo forskel. Så vi skal finde, hvor mange tal der er imellem fra 34 op til 82. Så vi skal finde forskellen på de her to tal. Hvor langt der er op. Så lad os starte med at fokusere bunden på de 34. Jeg vil gerne have lavet de her 34 om til 40. Og jeg bestemmer selv, hvad jeg vil lave den om til. Så i det her tilfælde, jeg kunne også give den en mere, så der står 35. Men lad os nu tage og sige, at det skal være 40. Så skriver jeg 40. Jeg vil gerne have, at det bliver 40. Hvor meget har jeg lagt til for 34 er blevet 40? Det er jo 6. Så det skriver vi ud i højre side her. Det kommer her. Så når de får 40, nu er vi nået på 40. Vi skal jo op til 82. Så jeg vil gerne lægge 40 mere til. Fordi hvis jeg lægger 40 til, så er jeg oppe på 80. Nu er vi på 80, og så mangler vi at lægge 2 mere til. Så er vi på 82. Og så er det meget vigtigt her, I kan se, at jeg har skrevet enerne under hinanden. Nu er der kun en tier her, men skulle tierne være under hinanden, og hvis der er 100, skal 100 være under hinanden, og så videre. Så bliver det sådan set til et plusstykke til sidst. Så lægger vi alt det, vi har lagt til, for at kunne nå fra 34 op til 82, det plusser vi. 6 plus 0 plus 2, det giver 8 og 4. Det vil sige, 82 minus 34, det bliver så 48. Videre til det næste eksempel. Her i bunden skriver vi 273, og vi skal op til 910. Igen er det vigtigt, det er mig der styrer, det er mig der vælger, hvad jeg lægger til, og husk altid, det skal give noget fint. Det er nemmere at regne med fintal. Så 273, det vil jeg gerne have lavet om til 280. Så der skal sådan set lægges 7 til. Så lægger jeg 7 til her. Så har vi på 280. Og på 280, jeg vil gerne lave det om til 300. Der skal jeg lægge en 20'er til. Og nu er vi på 300. Jeg kunne lægge 200 til. Jeg lægger lige 200 til de 300 her. Så det bliver så til 500. Og nu vil jeg gerne sådan set bare lægge 400 til, så er vi på 900. Og 500 plus 400, det giver så 900. Og så mangler vi sådan set den sidste tier. Den lægger også til her. Så er vi på 910. Og vi er færdige. Så kan vi plus det her til sidst. Det giver 7. Og det giver 3. Det giver 6. Så det giver 637. Grunden til, at den her metode er rigtig god, det er fordi typisk mine elever, de fleste, er rigtig gode til at plusse. Så det her, det er faktisk en plusmetode, som vi faktisk benytter os af, når det er minus. Og tælle op metoden er en plusmetode, hvor du tæller op for eksempel fra 273 op til det tal, der hedder 910. Alt det, vi har lagt til, lægger vi sammen ud i højre, og så får vi et resultat. Jeg har lavet en til video til dem, der skal lave minus med kommatal. Den kan I kigge på, fordi man kan også bruge den her metode til at minuse tal, der kommer i. Tak for i dag.